I morgen sender vi kl. 10 morgenbio dyrenes konference. Kl. 12 genudsender vi Hendes Majestæt Dronningens nytårstale, og kl. 12.15 sender vi, som vi altid gør, nytårsdag, koncerten fra Wien. 13.30, en anden tradition, der er nytårsskihop fra Garmisch-Partenkirchen. Og 15.45 sender vi det sidste af tre programmer fra Isbjørnens Rige. 16.40, en sommerstorskab. Endnu en film med Catherine Hepburn i hovedrollen. Der er tekst-tv 18.20, 18.30 se på tegnsprog, 18.35 fredagsbio fjernsyn for dig, og kl. 19 det 6. og sidste afsnit af serien om Rowena og Selen. TV-avisen var 15 minutter i morgen, og det vil sige, at det er 19.45, vi sender statsministerens nytårstale. Kl. 20 et program i serien Det Derude, der hedder Malik og Slædehundene. Og 20.25 er der romantisk ballet Napoli fra Det Kongelige Teater. Kl. 22 Gambit. Det er det første af to afsnit af en vesttysk kriminalfilm. Og vi slutter i morgen 23.35. Radioens program 3 sender resten af natten, og det gør de jo et hver nat fra nu af. Og så er der bare tilbage at sige tak for i aften, og tak for i dag, tak for det gamle år, og rigtig godt nytår.